Så er der en lille del 2. Jeg er simpelthen været ude og gå den anden juledag. Og jeg har simpelthen været gå med min negle flækket, så jeg måtte lige hjem og klippe neglen her. Jeg kunne simpelthen ikke gå. Men der er orkan og alt muligt på vej her. Og klokken er 12:30. Men der er allerede rimelig hård vind. Men jeg er kommet næsten igennem julen. Og jeg tror faktisk, at jeg vil lukke, jeg har det simpelthen så varmt. Og jeg har simpelthen taget så meget på i vægt her. Så jeg bliver simpelthen nødt til at smide en pose chips ud. En af poser. Jeg tror også simpelthen, at jeg er nødt til at smide mere chips ud. Og også pose chips deroppe. Jeg kan simpelthen ikke, hvis jeg tager mere på i vægt, så er jeg simpelthen ikke god til sidst. Og jeg har med distorpøls. Men jeg må simpelthen stege, fordi jeg kan simpelthen ikke spise halv kilo med distor nu. Så kan jeg simpelthen ikke gå mere. Jeg er simpelthen blevet så tyk. Jeg er blevet så overvægtig nu, at jeg har simpelthen problemer med at gå. Så. Og så er det jo roligt. Men ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Jeg tror bare, jeg vil uploade det her. Og håber, I har haft en. Jeg vil køre noget Troxim om lidt. Og jeg har Netflix også. Men jeg tror simpelthen lige at varme af igen. Jeg har det simpelthen så varmt der. Men jeg håber, I har haft en ok jul. Jeg har da overlevet igen. Og det har sgu ikke været lidt spændende. Men sådan er det. Når man bor og lever alene, så fejrer man også jul alene og nytår og alt det andet der. Men det gider sgu ikke lige tænke på nu. Og jeg tager en dag af gangen, og nu er det altså en juledag. Og i morgen er det tirsdag. Og jeg tager simpelthen en dag af gangen. Oh, cool.